Halløj, folkens. Jamen, lige en kort video mere. Jeg er i Aberdeen, som er Kurt Cobains fødeby. Shit, man. Jeg er godt nok en meget, meget... Altså, det her kommer slet ikke til at være... Altså, den er sådan helt faldfærdig, den her by. Der er ikke rigtig noget, og alt er ligesom sådan noget som det derovre, sådan lidt gammelt og faldt fra hinanden, og mærkelige butikker og sådan noget. Men ja, jeg har selvfølgelig valgt at sove her, fordi det ligesom er hans fødeby. Så skulle jeg da lige se den, nu når den var på vejen. Der er masser af genbrugsbutikker. Det tror jeg, det er den... Jæger eller sådan noget, jeg er gået forbi. Ja. Det er jo et sted meget sejt at være her. På en måde, der er sådan lidt historie. Personligt for mig er der jo i hvert fald sådan lidt historie. Over ligesom at være i hans fødeby. Jeg kan lige gøre sådan her. Kan jeg se på den anden? Og hvis jeg går herhen, lige bukker mig lidt ned. Og han der. Så det er meget fedt. Og til dig, Brian. Brian 101. Så er det derude, det er... Det er Highway 101. Den ene vej. Og... faktisk så kan man heroppe køre den anden vej på den. Den er ensrettet i den her by. Man kan se, alt er bare sådan noget... Lidt slidt, og ja, funky by. Jeg skal vise sådan de her back alleys, eller hvad fanden man kalder sådan noget, baggård. Det er jo ikke en gård, det er jo bare sådan en vej, der går igennem, med sådan en baggårdsvej, kan man kalde det? Jeg ved det ikke, men vi skal se de her. Der er simpelthen, som så går sådan bagved alle husene. Altså, det er jo ret syret, og lige grafisk. Og så går de simpelthen bare lige så langt igennem, som alle vejene gør. Men vil jeg ikke kede jer mere. Jeg synes bare lige, at I skulle se Kurt Cobains fødeby. Meget slidt en af slagsen. Men meget fedt at være her. Det var alt. Over and out.